program skal jeg lære dig, hvordan man ordner en fluesmækker igen. Vi skal bruge en tommelstok. Ja, mand, det er sådan en her. Vi skal nemlig måle nogle ting ud. Nu ved vi, hvordan vi skal ordne fluesmækkeren, der kan stykker. Ja, så gør vi lige sådan, kan vi se dem. Ja, mand, wow! Okay, fedt. Vi måler den ud. Denne fluesmækker er, tjek du, den er 32,5. Magic. Bam! Klar til at smække fluerne. Smuk, smuk. Og nu gik den i stykker. En fluesmækker. Den hammer! Færdig. Det kan du vist ikke. Der. Ja! På tingene. Tager ned. En flækkesmækker. Fluesmækker. Want to fight? The værste? Want to fight me? Hey, hvad så? Vil du noget? Den vildeste og sygeste kamp mod den største brown bass i hele verden. Står man der. Hey, vil du noget? Ja, så skal den lige gå et stykke, og så... Nej, okay, prøv. Så står man ellers bare der og pumper løs, ikke? Mega sygt stor, så man bare lige træder om på bilen med sin fod. Den skrækkelige væg er våben. Okay, det er ikke våben, det er værktøj. Min far er mega smart, han har lavet sådan nogle skygger. Den passer ikke engang ind. Det er mega smart, fordi så tager man lige hammeren af. Jeg kan ikke huske, hvor jeg skal hænge min hammer, og så er en, ja, for helvede, der er en skygge. Der. Time to be what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting.